han får nogen på hatten. Både mentalt og måske også fysisk. Man fortæller mig ude i byen, at du har nogle mærkværdige meninger. Erasmus Montanus er et vidensbegærligt menneske, som har suget enormt meget viden til sig og kommer tilbage og gerne vil fortælle alle de andre, hvordan tingene skal være, hvordan livet skal leves. Se! At han måske ikke har de pædagogiske evner til helt at få formidlet det, sådan så folk de har lyst til at tage det til sig, det er jo så der hele dramaet det opstår. Men han er et menneske i alle facetter, og jeg vil gerne understrege alle facetter, men det får jeg senere kommer ind og sætte. Jeg ved ikke, hvad det er for en virkelighed, du tænker om. Altså, jeg kender mig selv, og jeg ved, hvor jeg bor. Hvor er det, du tror, du bor? Jeg er her på bjerget i mit hus. Hvor ligger dit hus? Det ligger lidt nede ad vejen.